Hej YouTube, i dag vil vi spille Garry's Mod, som I kan se, der står her. Ja. Yeah. Nå, jeg vil gå ind på et World, og så vil jeg bygge lidt. Ja. Videoer en stor grund til. Det er fordi, jeg ved ikke hvad, men og det håber jeg for. Hvis ikke er det, så skal du i 2 sekunder. Lidt. Og jeg kan ikke få at vide, hvad jeg hedder. Nå. Hvad er det, jeg skal bruge? Jeg tror, jeg vil lave en gynge. Altså, jeg har lavet det før, så jeg er forberedt på det. Men jeg vil lige vise jer, hvordan jeg laver min gynge. Jeg kan ikke huske, om det er den. Er det det? Den tager vi bare. Og så sætter vi den der. Og en til. Det er ikke så meget at blive. Fuck. Fuck. Men og så vil jeg gå lidt væk. Crap. Nej, det gider vi ikke. Jeg tror, jeg vil bygge en lille bil med et toilet i. Nu skal vi lige se. Er det det? Nej, det var det ikke. Fuck, man, den forsvandt. Man, jeg er så træt i dag. Hov. Der. Vej. Crap. Sidder på et toilet. Og så vil jeg lige lave en ting med hunden, hvor det vil se rigtig awesome fedt ud. Det er bare cool. Og det kan I så stort set proppe alt ind i, og jeg ved ikke hvad. Altså man kan simpelthen gå igennem og sidde på et lokum og køre bil. Det er nok første gang I ser det. Det tror jeg. Og ekstra speed, det får du ved at trykke shift ned og altid noget. Og det er et rigtig sjovt spil, og du kan bygge lige hvad du vil. Og ja, der er mennesker, hvis jeg lige kan finde dem. Der er for eksempel nogen, hvis om der han er rigtig fed, synes jeg. Om der, jeg kan bare bedst lide ham i blå. Se, han er der. Han er fucked. Han er død. Kan vi se, undskyld, det er et sprogspas også. Hvad fanden?
Jeg skulle da handicap. Jeg har ikke noget. Jeg ved ikke, om I kunne høre det, men det var min mor. Okay, helt tæt. Og så er det væk. Det var bare til. Fucking 20. Kom og sige, han er her. Sige, han er her. Sige nu, han er her. Fuck det med at miste liv. Der. Hold da. Tak. Hvad med ham derovre? Vil du ikke med ham? Nej, det skal du sgu da ikke med. Min ven. Som hvis man giver ham den er handicappet. Stillende kæde. Jeg er bare klar på at løbe det, jeg vil sige. Den er syg hoved med. Pløk da, mand. Pløk. Den kan jeg ikke nå. Fanden er den? Fuck det. Nå. Se YouTube. Håber I subscriber og alt det der. I ved godt, jeg har sagt det før. Ses.